så vidste du godt, hvor kunden var. Nej, det er jeg ked af. Jeg har renset dør. Hvorfor fik du den ikke en? Ja, han en. Jeg tager den. Ja, jeg er 57 for den. Er det noget i? Det er flot med karameller, det hele. Nå, her har du på hjertet, det der. Ja, vi så en til salg her. Skål. Det er min kaffe med karameller. Ja, det er vildt. Hvad var din? Det var